vi har fået scooter nu. Vi er på Isla Mujeres, og vi skal ud og køre hele øen rundt nu. Det bliver sjovt. Og det er også meget fint herovre. Det er edderfløjt med varmt. Det er helt vildt. Det kan godt være Bahamas for varmt, men det her det står det hele. Luftfugtigheden er meget højere over. Så vi skal lige vende os lidt igen. Vi husker at der er masser af solcreme på, så vi ikke bliver alt for brændt. Men nu er vi ude på lokal marked. Det er faktisk også rigtig hyggeligt. Forskellen fra det her, så de andre steder vi har været. For eksempel også fra Tyrkiet og sådan noget, det er, at de kommer ikke rigtig ud af Røgvang. De står inde i deres butik og kan også sige lidt. Og det er sådan set det. Og så kan man bare gå og kigge stille rundt. Men tingene herovre er virkelig dyre. Tingene lige kigge på en kjole, det koster $80 i Mexico. I Mexico, man kan glemme det.